Jeg er på røven igen, og det svigter med hukommelsen. Det er træls at lede verden som dement. Politikerne og deres sprog, de stopper man med novichok. Du er på røven, min ven. Og hold kæft, pas på, jeg ikke smider af på møn. Så svarer vi igen. Jeg er Xi Jinping, får folk til at forsvinde, hvis ikke de følger linjen i Beijing. Tingelingelater, jeg er diktator og vil have Taiwan tilbage. Du er på røven, min ven. Så kom an, min ven, vores militær kunne smadre hele verden. Jeg vil også være med. Giv mig Ukraine, ellers får I aldrig fred. Jeg er fra Danmark, vi er et forbundsland, for vi kan noget andre ikke kan. Det er da noget hykleri. I var også med i Irak-krig, og sammen kunne vi faktisk redde hele verden. Vi vil hellere måle tissemænd, og derfor